Lad os prøve at se nærmere på, hvordan vi kan arbejde med andenordens differentialligninger med konstante koefficienter. Og det betyder, at vi skal se nærmere på differentialligninger på den her form, hvor vi har en eller anden konstant a, der er ganget med den dobbeltafledte af den funktion, vi skal finde, plus en konstant b ganget med den første afledte, plus en konstant c ganget med selve funktionen. Det skal være lige med 0. Og så skal jeg prøve at finde ud af, jamen, hvordan kommer løsningen, altså vores funktion y, til at se ud, afhængig af hvordan vi varierer a, b og c. Og det har vi heldigvis nogle ret gode værktøjer til at håndtere. Jeg skriver lige det her en gang til, for at være helt tydelig i, jamen, hvad afhænger de forskellige ting af. Fordi a er en konstant, der ændrer sig aldrig. Y, dobbeltafledte, det er en funktion af x. B er stadigvæk en konstant. Vi ganger på y mærke, plus c, der er en konstant, vi ganger med selve funktionen y af x. Og det hele skal være lige med 0. Så det vi er på jagt efter, det er en eller anden sammenhæng mellem y dobbelt mærke, y mærke og y, der gør, at det her udtryk bliver præcis 0. Og lige for at se, hvordan man kan komme i gang med det her, det kan være sådan lidt op ad bakke. Men som vi har set før med differentialligninger, så hvis man kan gætte en løsning, så kan man nogle gange vise, at det rent faktisk løser differentialligningen, eller måske finder man ud af, at man er på forkert kurs med det. Så det vi skal prøve at gøre nu, det er at gætte en løsning. Og den løsning, jeg har tænkt mig at prøve af med, den hedder y lige med e opløftet i r gange x. Og når vi har et udtryk på den her form, så er det nemlig ret let at beskrive, jamen, hvad er y mærke. Så differentierer vi den her med hensyn til x, der kommer der en faktor r ned foran. Sådan der, r gange e er x. Og y dobbelt mærke er også let at bestemme. Så der har vi r, det er en konstant, så den ryger bare ned. Vi har e opløftet i r gange x, så der kommer r ned en gang til. Så der får vi r i anden gange e i r gange x. Så langt så godt. Så hvad skal vi have fat i her? Jo. Så lad os prøve at indsætte løsningen i vores differentialligning herop. Og se, jamen, hvad får vi egentlig ud af det? Der giver det os, at vi har a ganget med, så er det y dobbeltmærke. Så det bliver noget med r i anden gange e i er x plus, og så har vi b gange r gange e i er x plus c gange e i er x. Og det hele, det skulle være lige med 0. Så nu skulle vi gerne have taget alle informationerne, vi havde op for differentialligningen, og kombineret dem med vores gæt, fordi vi har brugt gættet til at fjerne alle de steder, der står y nede i udtrykket her. Så der har vi anvendt gættet alle de steder, vi skulle. Så lad os prøve at skrive det her på en lidt anden måde. Fordi jeg kan se, at der er den her størrelse e i rx, der går igen tre gange, og det bliver ganget på samtlige med. Det vil sige, at vi kan trække den ud af en parentes. Så vi får e opløftet r gange x ganget med. Og så det, der står tilbage, det er a gange r i anden plus b gange r plus c, at det her skal være lige med 0. Og så er der en anden ting, jeg lægger mærke til her. Fordi hvis man skal have noget, der er præcis 0 her, og det skal være givet ved to forskellige ting, der er gange sammen, så enten skal e opløftet i r gange x være 0, eller også så skal den her størrelse være 0, eller også så skal de begge to være 0. Men e, eksponentialfunktion e opløftet et eller andet, det bliver aldrig 0. Så når det her led aldrig bliver 0, så kan vi faktisk tillade os at tage den væk. Vi kan dele med den på begge sider. Så det, der står tilbage, det er, at a gange r i anden plus b gange r plus c skal være 0. Hvis vi kan finde en værdi for r, hvor det her er opfyldt, så vil vores gæt på en løsning også være en rigtig løsning.
så vil den nemlig opfylde vores differentialligning. Så det skal vi på jagt efter. Find værdier af R. Der løser ligningen. Sådan der. Og når vi har fundet værdier af R, der løser den her ligning, så vil vores løsning til differentialligning være givet ved e opløftet i r gange x. Og eventuelt så vil vi have en eller anden konstant, der bliver gange på her. Men vi har faktisk et specielt tilfælde her, fordi det er en angrebsligning, vi har fat i her. Det betyder, at der er to løsninger til r. Altså der er to forskellige værdier af r, der vil løse differentiel eller ligningen her. Det vil sige, at der er også to forskellige værdier af r, der løser ligningen. Dem skiller vi mellem, hvis vi kalder den ene for R1, og den anden, nu skal jeg lige skrive B her, E opløftet, eller B gange E opløftet R2 gange X. Så den helt generelle løsning på differentialligningen er det her. Så ryger vi ind i lidt komplikationer med, at nogle gange, så når vi skal løse en andengradsligning, så er det ikke altid, at vi har reelle løsninger til det. Og så får vi komplekse tal i løsningerne, så det bliver noget med komplekse eksponentialer hernede. Det vælger man typisk at håndtere på en lidt anden måde, ved at sige, hvis der kun er reelle rødder på den her måde, så ser løsningen ud sådan her. Hvis der kun er komplekse rødder, eller hvis der kun er rødder, der benytter komplekse tal, så skriver vi løsningen på en lidt anden måde. Så lad os prøve at se på, hvordan vi kan skelne mellem det. Så ja. Så hvis der er to reelle løsninger af den her karakterligning, så vil løsningen være det, jeg fik skrevet op med, at vi har a gange e opløftet i den første løsning gange x plus b gange e opløftet i den anden. Nej, jeg vil hele tiden skrive t, men nu har jeg valgt at sige, at differentialligningen afhænger af x. Derfor skal det selvfølgelig være x, der står heroppe. Godt. Så to reelle løsninger. Det giver det her. Og det er også det, vi oplever, hvis vi har, at diskriminanten er givet ved b i anden minus 4 gange a gange c, og den er større end 0. Så i det her tilfælde, der vil der være to reelle løsninger, og den generelle løsning til differentialligningen ser ud på den her måde. Så bagefter kan vi så vælge en værdi af a og en værdi af b, der gør, at den passer til det punkt, vi gerne vil have differentialligningen til at gå igennem. Det ser vi på bagefter. Så har vi det, der hedder en dobbeltrod. En. Lige til at skifte tegneredskab. Og det er, når vi har en enkelt reel løsning, hvor den her diskriminant, den har værdien præcis 0. Så har vi et lidt andet udtryk for løsningen, der hedder at a gange med e i r gange x. Og nu bruger jeg ikke det der r1 eller r2, men nu er det bare den løsning, vi har fundet, den hedder r, fordi r1 og r2 er det samme. Plus, og så har vi b gange x gange e i rx. Så nu har vi fået et x proppet ned på den her plads for at lave de her to forskellige fra hinanden. Sætter man det her ind i differentialligning, så kan man også se, at det stadigvæk er en løsning, så længe at den her diskriminant er 0. Og så har vi to komplekse løsninger. Eller to komplekse rødder. Og det er det, der sker, når diskriminanten bliver mindre end 0. Så kan vi skrive løsningen op på den her form, med at vi har en eller anden konstant gange e i, jeg tror man har skrevet det som minus k gange x gange med
cosinus af en frekvens, vinkelfrekvens omega gange x plus b gange e i minus k gange x gange med sinus til omega gange x. Og så skal vi lige hente ud af, jamen, hvad bliver k og hvad bliver omega. Og, og det kommer af den måde, vi har bestemt løsningerne til, til r. Hvis vi lige husker på løsningsformlen for en anden grads ligning, så er det noget ved at have minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4 gange a gange c. Altså det var den her diskriminant delt med 2 gange a. Og ud fra det her, så den reelle del af det, det bliver minus b delt med 2a. Så k her, det bliver b delt med 2 gange a, fordi vi har lavet et minus herude. Og den imaginære del, der bliver til vores frekvens, altså vores omega, den bliver så givet ved kvadratroden af b i anden minus 4 gange a gange c, delt med 2 gange a. Og det giver jo et imaginært tal, det her, så det skal vi lige af med. Så derfor kan vi skifte fortegnet på den her del. Så minus b i anden plus 4ac, eller bare kvadratroden af minus diskriminanten, delt med 2a. Det giver så vores frekvens, vi skal løse med hensyn til. Så har vi først fundet vores karakterligning, vores hjælpeligning, og har fundet rødderne af den, altså R1 og R2, så kan vi opskrive en af de her tre løsninger til det her anden ordens differentialligning med konstante koefficienter.